Frisk, du kom på cykel. Ja. Sportsfrog giver ud, hva'? Hvis der var plads i bilen, så kunne vi godt tage en smuk dame og mand. Med. Jeg tænker, hvis der var plads i klar mig og min kone. Man skal være høj niveau og smukke. Ja, høj niveau, ja, det er rigtigt. Ja, det er vi. Ellers gik der ikke så meget. Det er helt andet sted, hvor man tænker, hvad fanden? Det er simpelthen ikke at stå herude fra.
Thank you.
spillet. Så, gennem min lille. Hvor er det, Jonas? Hvor er
Thank you.
3 minutter. Hej så. Har du det klokken 6? Ja. Det er så tidligt. Det er lige en kæde. Thank you.
Det bliver nogle fine billeder. Det gør man ikke for at komme på TV. Kom nu! Kan du lige gerne trænge? Igen! Hvor satan, mand! Hvor drikker du til det?
Der er ikke pause, tror jeg. Det er fredag, men jeg har været på arbejde i
Modsat, nu Jeddon, kan på den! Hvad var det? Er forhandlinger indrettet fra hos Jo?
Ja, ja. Så er det nok lidt mere. Kom nu, ja. Det er meget, meget...
Hey, what?
Har det igen. Har det igen, drenge. Come on!
Kom nu!
Du må altså gå over til Samuel, hvis du gerne vil ind. Hvad er det? Har du været fri? Det var sådan noget, man sagtens kunne gøre det, at spille det mod. Jeg kniver lidt. Det er fucking
Hvorfor?